Hej YouTube, min ven Danny her har lige, han er vinder det her Hunger Games, imens jeg spektater ham. Håber I vil nyde den her video. Så ja, der har jo lige været Eurovision i år faktisk. Skriv i kommentaren, hvem I stemte på, for jeg synes i hvert fald, at det er lidt mærkeligt, at ham der bøssen der skulle vinde det her. Ja, så Danny, vi siger bare man og begynd at slås, Danny. Begynd at slås, du. Danny ville have vundet det her, hvis jeg var med. Danny, dræb en. Danny, kom nu ned derfra. Daniel, nu går du på eventyr. Danny. Hvorfor? Man. Daniel. Han dør, ham der. Han dør. Hahaha. Daniel, dør du af ham? Daniel! Hvordan kunne det lade sig gøre? Hvad for en tog vi? Det er helt skudt i hovedet det her. YouTube, I må ikke skrive noget dårligt om den her video. Nu lægger jeg en anden video, som hedder det samme. Som I også kan se. Altså en fortsættelse. Ses YouTube.